Her kan vi se dyret. Mest nok. Der er blevet sat et tændrør i her. Stadig lidt utæt. Så skal vi ned på den her. Vi skal lige sætte strømmen på. Jeg vil... Ja, ja, bare hop ind. Så skal vi lige lave en lille demo på en ny ting. Der er trukket ledning. Den går lige herop til den fine generator. Hej smukke. Så nu skal der startes. Så sætter vi lige en lidt strøm på. Trykker på knappen. Hallo? Så er den køreklar. Jeg vil lave udstødning. Prøv at tage baghjulet. Nå, nu gik den heldig. Første hot rod, er den der? Første hot rod, uheld. Batteriet er faldet af. Filmer du nu?